300 subs og sommerferiepause. Hvad så alle sammen? Hvad så alle sammen? Og velkommen tilbage. Og det her er bare lige en lille historie om, hvordan jeg gik fra 0 til 300. Vi er nemlig rundet. Og I kan se det her op, hvis kameramanden og editoren lige får lidt mere løn, så kan det måske, ja, det er kommet. Men så er det, at vi har rundet 300. Det er vanvittigt. Og det er altså måske i den propfyldte værelse. Med dobbelthagedrækken. Så vi ses i en af mine andre videoer med basketball. Og dobbeltuploaden kommer snart med basketball. Vi skal jo lige se, hvad den kan. Ikke på kamera. Men så håber jeg, I hygger jer derude. Og hvad? Stay cool. Hej alle sammen. Og velkommen til en ny video på min kanal. Awesome content. Men jeg har ikke uploadet en video, på grund af, at det var sommerferie. Og hvor man bare kan chillax. Og jeg har også været lidt syg og været lidt snobber. Så det er derfor, I ikke har set mig. Men så vi ses efter sommerferien.